om differentialligninger, og der findes forskellige typer af differentialligninger. Og i den her video, så vil jeg gerne bevise 2 differentialligninger og bestemme deres fuldstændige løsning. De differentialligninger, jeg vil finde en fuldstændig løsning til, det er dy dx er lig a gange y. Det er den ene, og den anden er dy dx er lig b minus a gange y. I den her video vil jeg for det første, så vil jeg gerne bestemme de fuldstændige løsninger til både den differentialligning og den differentialligning. Og så vil jeg også gerne definere, hvad en differentialligning egentlig er. Det gælder for en differentialligning, at der både er en afledet funktion, det er y dx, og et y. Det y dx, det er det samme som y-mærke, som altså er hældningen på tangenten. I bevisene vil jeg gerne bruge y-mærke som notation, der finder det mere overskueligt og nemmere at bruge. En differentialligningsløsning, det er altid en funktion, hvor en normal ligningsløsning normalt er et tal. Løsningen det betegnes som løsningskurve eller integralkurve. Og ja, jeg vil gerne starte med at bevise den her differentialligning som en eksponentiel vækst. Ja. Og så det er altså y-mærke er lig a gange y. Og vi har altså givet den fuldstændige løsning til at starte med, og den fuldstændige løsning det er y er lig c gange e i ax. Og her kan vi lige se, at det er en funktion, som det skulle være for en differentialligning-løsning. Altså. Ja. Det gælder for en ligning og en differentialligning, at man må både trække fra og lægge til og gange og dividere, som man vil, så længe man gør det på begge sider af lighedstegnet. Så jeg vil starte med at gange med e opløftet i minus a gange x på begge sider af lighedstegnet. Ja. Vi mærker gange e op minus a gange x er lig a gange y gange e opløftet a i minus x. Yes. Nu vil jeg gerne have ligningen til at være lige 0, og derfor trækker jeg hele højre siden fra på begge sider. Så der kommer til at stå y-mærke gange e i minus ax minus a gange y gange e i minus ax er lig 0. Nu vil jeg gerne prøve at se, hvordan jeg kan bruge produktreglen i den her ligning, og se om det kan gøre det nemmere for mig at løse det her bevis. Jeg skriver den altså op herhenne. Produktreglen. Og nu går vi altså ud fra det her led, og så siger vi y, vi fjerner dog y-mærket, mærket forsvinder, y gange e i minus ax. Så det er altså parenteser, og sætter det hele, differentierer hele funktionen. Med produktplanen så gælder det, at man tager første del og differentierer, og så lader man anden del være, så plusser man første del uden at differentiere første del, og så differentierer man så anden del. Det kommer altså til at se sådan her ud. Y-mærke gange e minus ax. Nu vil jeg altså differentieret første del og lavet anden del stå. Så plusser vi, så lader vi første del stå, så der bare står y. Så ganger vi, så siger vi minus a gange e i opløftet minus ax. Her har jeg altså brugt reglen for differentiation, som lyder g af x er lig e opløftet i kx. Når man differentierer den her funktion, så kommer man til at stå g mærke af x er lig k gange e i kx. Og det er altså det samme, vi har gjort. Vi har taget
minus a ned foran e, men lad det stå heroppe. Yes. Nu kan vi se, at den her del og den her del, det ligner hinanden sådan fuldstændig. Dog er minus a'et her og minus a'et der, men det har ikke nogen betydning. Så der vil vi prøve at sætte den her del ind, som er lige 0. Ja, lad os prøve det. Så det hedder y gange e i minus a x parentes mærke er lig 0. Vi har altså brugt produktreglen, eller den omvendte produktregel, til at komme herfra og derned til. Ja. Nu har vi en differentieret funktion, som er lig 0. Og når man differentierer en funktion, og den er lig 0, så er hældningen også lig 0. Og nu kan vi altså bruge monotonisætningen. Så kan jeg altså skrive her. Monotonisætning. Sætning. Jeg kan starte med at tegne en graf. Når y-mærke eller f-mærke eller en anden funktion differentieret er lig 0, det er altså punktet her, hvor hældningen er lig 0. Hældningen er altså ikke voksende eller aftagende, eller funktionen er ikke. Det betyder, at y-aksen her, funktionen, den vil altså være konstant lige netop det tidspunkt. Så derfor kan vi sige, at hvis y-mærke er lig 0, så y, altså selve funktionen, det er altså konstant i det øjeblik. Så vi kan altså sætte c er lig y, eller y er lig c i det her tilfælde. Så kan vi altså lade være med at differentiere den, og så kan vi sige y gange e i minus a x, ikke differentiere, det er altså lig en konstant. Nu vil jeg gerne isolere y. Så det hedder y er lig c divideret med e minus ax. Yes. Og når man dividerer med en negativ eksponent, så er det det samme som at gange i tælleren, men ændrer fortegnet på den negative eksponent. Så kommer man altså til at stå y er lig c gange med e i plus a x. Og nu har jeg altså bevist, at den fuldstændige løsning til den her differentialligning, det er y er lig c gange e i ax. Jeg vil også gerne lige vise det på en anden måde. Og det gør vi altså med at tage her i starten. Så starter vi med at differentiere den fuldstændige løsning. Det er bare en anden måde at vise det på, rimelig nemt. Vi differentierer, så det kommer altså y-mærke er lig c, gør vi ikke noget ved. Så tager vi a'et ned foran, så kommer det til at stå a gange e i ax. Vi har også den differentierede funktion her. Så sætter vi altså den her del er lig med den her del. Så der kommer til at stå c gange a gange e i ax. Så sætter vi den lige med det her er lig a, men med y'et, så det ikke differentierede y, det har vi jo her. Så siger vi a gange c gange e i ax. Og her kan vi altså også se, at det er lige med hinanden, så vi har altså bevist differentialligningen y-mærke er lig